En sluttid på 2:14.58 går til Niels Wissing Sørensen. Og guldmedaljen i en tid hedder 2:13.96 går til Daniel Skåning fra Swim Team Vand. Så går vi videre til seniorerne. 11. årgang. I tider, der jo ikke helt kan matche de yngre svømmere. I en bronzemedaljetid på 2:27.23 går bronzemedaljen til Thomas Hindberg Petersen fra Gladsaxe. Sølvmedaljen i en tid på 2:23.52 går sølvmedaljen til Andreas Morrison fra GT. Og vinder 200 ryghold fra Armegård 2009 er 17 år ældre, går til Niklas Hedegaard fra Farum Svømmeklub i en sluttid på 2:20.89. Godt, Niklas. Tak, Niklas.